Hej og velkommen til din juni måneds tarotlæsning her hos Sumsister. Jeg har lavet sådan en fælles introvideo, fordi at juni måneds læsning ligger jo lige i kølvandet på denne her måneformørkelse, som er ret intens. Og specielt, hvis man er sådan følsom. Så vi står jo i tvillingens tid. Kan vi sige, det er tredje hus, det handler om kommunikation, og tillykke til alle tvillinger derude. Men derfor så er månen kollektivt set, eller hvad man siger, globalt set, i det modstående tegns energi, og det er skytten. Skytten er jo sat ud for at finde sandheden, den er sat ud for at finde lykken, den er... ja, altså hersker i det 9. hus, som jo handler om sådan selve overbygningen, kan man sige. Altså frihed, moral, autonomi, højere læring, spiritualitet, alle de her ting. Hvor at tvillingen i den anden ende af læringsaksen er ude for at finde informationer, samle data, kommunikere meget, altså have det sjovt. Så det er sådan på en eller anden måde et ekstremt spændt op nu med eklipsen på, et ekstremt hårdt spændt skisme imellem, du ved, sjov og alvor på en eller anden måde. Altså, månen er jo, altså det handler rigtig meget om det der med sådan også at kunne stå alene med dine holdninger, altså og kompromittere måske din egen sandhed, din egen viden med og behov, lyster, intuition, instinkter, det her, altså og måske kunne sætte sig selv lidt til side for at for helhedens bedste, kan man sige. Og det er jo altså en eller anden fin progression fra, at vi lige har stået i sidste måned med skorpionen deroppe, som jo er vores dybeste, inderste skyggesider. Helt dybt psykologisk, for så sådan, lige at rejse os gevaldigt meget op i liks og være i mere skytte energi. Så der kan der også ligesom ligge en del spændinger. Det, der hele tiden bliver downloadet til mig, er virkelig et kæmpe miskmask af fortid, nutid og fremtid. Og det er fordi, at under... så det kan også være, at jeg er totalt usammenhængende her i den her introvideo, men skidt med det. Jeg prøver. Der er ekstra meget fokus på netop skæbnen i de her måneformørkelser, fordi der bliver dine måneknuder virkelig intensiveret. Det vil sige, hvor vil din sjæl gerne hen? Hvad er det, du gerne vil her på jorden, mens du er her? Og netop det her med at forlade noget gammelt, der ikke er interessant eller virker længere, til sådan for at finde lykken og glæden ude i det sande fællesskab. Så det vil sige, at du i drømme og visioner og meditationer kan få billeder og ord, altså ting, som er både fortid, nutid og fremtid blandet sammen i et væk. Og netop altså også fra flere forskellige virkeligheder og sådan nogle ting. Det kan virke meget ekstremt. Jeg tror, det var det, at jeg ville sige som intro. Så nyd din læsning, og man kan købe den extended version nu. Det er noget nyt. Jeg deler skærmen op i to. Det er også noget nyt. Men altså, man kan købe en extended læsning for 111 kroner på linket nedenunder til Gumroad. Der kommer til at ligge din udvidede læsning, som er jo en dybere graven dybere ind i oplægget,
med to andre sæt kort. Så nød din læsning. Hej, vandbærer, og velkommen til her på kanalen. Du. Nu springer vi direkte ud i det ved at bruge de her søde Bob Noon kort, som er nogle danske tegnere, der har lavet et kort sæt, et sorte persæt. Bare lige for at se, hvordan går du egentlig og ser dig selv i øjeblikket, vandbærer. Tag hvad der resonerer, det kan jo være for sol, måne, ascendant, Venus eller North Node. Så shuffle around, det kan som end også endda være en crosswatcher derinde for at se hvordan det går med yndlingsvandbæren, det kan man jo godt forstå. Men hvordan har vandbæren det i øjeblikket? Hvordan ser vandbæren sig selv lige nu? Rulleskøjter på, klar på at suse ud, ud i den nye verden. Ikke bange for noget, har endda taget knæbeskytterne af, det lange ben foran, fjer i hatten. Har også denne her graciøsitet og denne her iboende spirituelle kraft af død og forvandling. Noget er sket, og du er simpelthen bare rullet ud i det. Du ser dig ikke tilbage, er det, jeg får at vide. Det er som om, at du har fået den her guldfjer på. En ekstra dimensioneret antenne opad til. God start. Laver det keltiske kort, som jeg plejer. Trækker et englekort, nogle piktogramkort, pipikort, gypsykort. Og så har jeg lavet sådan en validering, yderliggende validering, som ligger nede i boksen dernede. Det link, der hedder Gumroad, der kan man gå ind og købe den udvidede læsning. Uff! Nostalgisk kærlighedsforhold, meget, meget dybt nostalgisk kærlighedsforhold. Det kan være, at du lige er blevet mor eller far. Det kan være, at altså adoptiv får jeg ind. Det kan også være, at du står og har mødt din sjæls partner. Det er i hvert fald Six of Cups, som står for denne her nostalgiske, meget dybe møde med en anden person, hvor man bare har det sådan, jeg kender dig fra før. Du er hjem for mig. Wow. 10 kopper. Ekstrem emotionel stabilitet og lykke. Det er dit fundament lige nu. Skabelsen, altså som om, at det her, det er Rainbow Family Card. Så her er der også noget med børn. Og med omsorg om at have nok og rigeligt at give af. Sidder det, så ud som om hun sidder og kigger ned i sin smartphone imens her. Eller også hun ved at hjælpe barnet med at få sko på, fordi de der også skal ud, det er den indsigt, man også gerne vil opdatere andre med, eller lære andre, eller forberede andre på. Der er en meget dyb læringsproces i gang her fra dig og udadtil, eller omvendt. Tag hvad der resonerer. Du har gjort dig mange tanker om kommunikation og måder at være sammen med andre mennesker på. Du har muligvis trukket sværet og sagt fra over for noget. Muligvis er der nogen, der har såret dig dybt, som har båret masker
Her ser det ud, som om der nærmest er en forsvindingskappe på. Hun har en machete i hånden, og den anden person her bærer et afhugget hoved her henover. Det er et kvindehoved, så det kan være et opgør med en meget stærk kvindelig indflydelse i dit liv. En svigermor, en mor, en kollega, en partner, en veninde, en et eller andet. Tag det som det resonerer. Køn er ophævet, så det er jo en hånd. Meget klar over, hvad det er for nogle begrænsede, determinerende faktorer, som har hæmmet og stikket dig før i tiden. Dem har du ligesom gjort op med, og har derved vundet denne her nye indsigt, den her fjer i hatten. Det her, altså, hvor du måske før har haft stikket vinger, har du nu fået det bearbejdet så meget, at du har gjort det til dine rulleskøjter og din æstetik, for at vide, din person, din indsigt, din spiritualitet. Du har nemlig været i en periode af ro, tilbagetrukkethed, færdig ude af kampen. Det vil sige, det er et opgør, som du har gjort op med for noget tid siden, men som nu fylder ret meget, og som på en eller anden måde er med til at lære dig det, du er i gang med at videregive nu, får jeg at vide. Her er det jo en, der kommer hjem fra kamp, og som altså er stolt. Det kan være, du har bedt om at få et tegn omkring fugle, så er det i hvert fald en læsning for dig. Den tid, du kommer ind i nu, er stadigvæk en pause, men om end meget mere frugtbar. Her står man ligesom i haven og kigger på, hvad det er igen, der giver afkast. Altså, hvad er det for nogle frugter, som er gode for mig, eller står de rigtigt, eller var det de rigtige frø, var det den rigtige føde, havde de den rette plads, fik de den rette omsorg, altså hvad har jeg arbejdet på, og hvad har givet afkast, og så hele tiden være opmærksom på at holde lidt igen med sin gavmildhed, for jeg ved. Men det er meget frugtbart. Det kan være, at det ikke ser ud af meget, men der er meget, meget emotionel kærlighed og styrke i det. Siger jeg, fordi der står altså en lille fyr hernede og holder nogle grapefrugter, nogle vindruer, som jo er en meget, meget lille frugt, men alligevel den frugt, der trods alt indeholder mest væske og kan laves til vin. Så der er hele det der med at forvandle, at forædle tingene ved at lade det stå og gære lidt, så opstår der pludselig noget helt nyt. I den proces. Og du har det sådan der. Du er lidt alene. Festen er gået. Du er lidt træt. Der har været en konflikt. Der er lidt konflikt. Muligvis er det dig, der altid skal rydde op, efter de andre har gået for bordet i storfamilien. Muligvis synes du, at det er dig, der tager alle pligterne. Dig, der er pedellen. Dig, der rydder op. Du vil bare så gerne ud. Over stok og sten. Og have det sjovt. Der er lidt. Der er konflikt omkring dig. Her er der to, der brydes. Det er dog kun to svær. Så det er jo også det her med.
hvad er god og hvad er dårlig energi? Altså noget med ligesom at vide på forhånd, om det er en kamp, man overhovedet skal tage, eller om man skal lade den passere forbi. Det er dine omgivelser. Så der er en eller anden fornemmelse af sådan stalemate, altså at man ligesom har pauset ret meget op her over det hele. Altså rest, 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 konflikt. Konflikt. Men her fuldstændig ny begyndelse. Eller det her meget dybe møde. Og den her emotionelle, lykkelige forening, familie, miljø. Som er det, som der ligesom er dig og den det situationen lige nu, og det, der hæmmer og støtter dig i øjeblikket. Håb og frygt er fire svær. Igen et pausekort, altså at trække stikket fuldstændigt og lade sig guide af sin spirit guide, sin afdøde. Noget med at få vækket sin afdøde op, så det virkelig kan hjælpe dig. Med at stå der og shine. Shine bright. Stå nøgen. Være Venus. Ubeskyttet, men stærk. Det er denne her genopstandelsesfornemmelse, får jeg, fordi hun står på et gravkammer. Igen et pausekort. The Hanged Man. Mulig udgang. Endnu en udsættelse. Endnu en vende tingene på hovedet. Endnu et forsøg på at se tingene fra en anden vinkel. Prøve at få hjælp af spirituel vej til at anskue tingene på en ny måde, få en ny indsigt. Du venter på at få det tegn. Det er jo også vandbærens tid, vi er gået ind i, og derfor så kan det føles som om, at altså, der er ret meget smæk på lige i øjeblikket, kan man sige, energierne. Og vandbæren kan have denne her følelse af at skulle vente lidt, som om der er sådan, ah, tiden er dig, jeg er ikke lige helt klar. Eller det er som om, at det er lidt i dvale det hele. Der er nogle meget dybe indsigter, som ligesom skal bearbejdes, som er sådan, ligger dybt inde i det posttraumatiske stress bag den, som skal ligesom forløses, som skal sådan næres ud. Altså som om, at det er sådan, jeg har brug for en ven, eller en partner, eller et miljø, som virkelig kan nærmest drive det ud af mig, eller rumme mig, og hele min person, så det her kan opstå. Og det sker, det er på vej. Don't worry about it. Altså, tiden er bare ikke helt moden endnu. Du har jo altid været forud for din tid, og nu er de andre ved at komme med op på den bølge. Så derfor så skal du lige nå at trække dig, og så få de her nye indsigter. Jeg håber, det giver mening. Lad os se, hvilken engel der er her for at hjælpe dig i øjeblikket med den her ekstreme pausetilstand. Altså, der er pause på hjulet. Tiden er ved at skifte, men den er ikke helt klar endnu. Der er The Hanged Man, som hænger og venter på et svar.
Der er pausekortet her, ro og meditation. Der er også et ret inaktivt kort, normalt to svær, en der sidder sådan her og venter på, om bare med lukkede øjne, bind for øjnene og mærker stille og roligt, hvad er god og dårlig energi. Der er konflikt i dig, men her vist med en, der sidder alene i en efterladt tilstand. Der er selvindbildt, altså at man spænder ben for sig selv, simpelthen benspænd af enhver art, tænkelig art her, kan, må, ikke, skal ikke. Der er pause efter kamp, så der er sådan ekstremt, og her også haven er jo også at vente, at stå og glo på, at det der frugt kommer op, for man kan se, hvad der var værd at investere i, altså, og at de overhovedet bliver modne, de der frugter. Så er der samtidig konflikt og to femmere, som jo er konfliktkort, som er sådan, hvad er det egentlig, der foregår rundt omkring mig og inden i mig? Hvad er det, det sætter i gang? Det vil jeg godt lige have at vide, hvad det der er for en konflikt i forhold til dig. De to femmer her, kan jeg lige få lidt kort på dem. Succes. Two of cups, five of cups. Ja. Og fem kopper. Fem, fem, fem. Det kan være, at du ser meget synkronitet i øjeblikket, men det er sådan, det her sorg og adskillelse, denne her med, at noget ikke resonerer, at man må hugge hovedet af dragen, man må sige farvel til noget, altså man græder over spildt mælk, eller vinen smager ikke en længere. Det kan også være, at du er et sted, hvor du virkelig dybt og inderligt er ved at gøre op med netop gamle vaner, altså for eksempel at drikke vin, at hænge ud med de mennesker, eller altså sådan nogle ting, som du er ved at gøre op med, fordi at det virker som om, at du har mødt en specifik anden, som har sat de her ting i gang. Og her ligger den også. Bunden af kortet er også fem kopper. Fem, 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 fem. Det er ret massivt. Prøv at tjekke det på Google, hvad fem, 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 fem ligesom giver for engle numbers. Og endda kan Wheel of Fortune 10'eren jo også deles op til at være 5. Helt utroligt. Don't worry. Du er på rette vej. Alt går som planlagt. Hvad siger englene her? Altså, det handler rigtig meget om at have tålmodighed, men vi har jo ikke fået The Temperance. To engle til dig. Jaselil og Ariel. Ariel, det er det med at vide, at din isolation er selvforskyldt. Det er dine egne overbevisninger, som har buret dig inde og isoleret dig. Og Jaselil. Det er ud, som om den giver nogle healende planter til en afkræftet ældre person. Lad os lige se, hvad den betyder. 8. Og igen en 5'er. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. 5, 5, 5, 5, 5, 5. Der er 5'er over det hele. Hvad er du født den 5.
Det kunne så være en konfirmering for nogen. Realistic revelation. Det, som har været skjult, det er lige den her, jeg læser. Det, der har været skjult for dig, bliver nu åbenbaret. Der er noget, der meget, meget længe har mystificeret dig. Der er det der, som du har tænkt sådan, der er et eller andet, der er ikke, der er fish it, der er noget fish it here. Altså, det vil komme frem i lyset. Og det vil faktisk ikke kunne holde dig tilbage længere. Og det har du fattet, fordi du er jo på vej. Du ved det godt. Du har købt rulleskoene der. Du vil opdage en helt ny spiritualitet, et helt nyt formål. Og en ny materiel fornemmelse. Succes er lige foran dig, selvom du ikke kan se det. Og udfrielse kommer, og at det store slip fra en eller anden form for commitment, der kunne være det her emotionelle møde, eller det her forhold, den her familie. Er du egentlig klar til at blive fri? Spørger Korto. Og så den boks, som du er havnet i, er lavet af dig selv, og du er den eneste nøgle. Utrolig konfirmering på hele oplægget her. I love the angels. Tak. Yes, a little inspiring ideals. Med det her kort, der skal du kigge på, hvordan at du kan inspirere andre mennesker og synge deres praise. Altså, du skal ikke være bange for at tale din egen sandhed. Lad folk vide, at du godt kan lide, at de er her i livet, og så vil der komme frugt ud af det. Du vil blive belønnet for det. Udfordringen er ikke at lade dig mærke med, hvordan andre responderer til din opmærksomhed eller til din bekymring. Altså, just give it away, it's only love and attention. Og læringen er, hvad du kan inspirere i andre, det reflekteres i din egen... Hvad du bliver inspireret af hos andre, er i din egen sjæl allerede. Og dermed nøglen til den helt store frihed for dig. Der er en meget dyb energi her i vandbærerens læsning. Pippi falder ud med det samme. Lad os se, hvad hun har at sige. Fuck autoriteterne. Op på det højeste sted. Vær ikke bange for noget. Du er solid nok. Du har, hvad der skal til. Du er rig, dybt rig indeni. Og selvom du ikke har prøvet det før, så kan du sagtens finde ud af det. Det er en gave, og det er en nøgle til din egen frigørelse. Der er det her med at være sådan underdanig over for systemer, skoler, autoriteter af enhver art, som du er kommet ind i, nogen har bokset dig ind i. Og det her med at sige, jamen det her, det er jo et børnehjem. Det er jo mig, barnet, der bor her.
Jeg putter mig selv i seng, og jeg har stor omsorg for mig selv. Jeg ved jo godt, at jeg ikke skal spise bolsjer hver dag. Meget, meget smuk læsning, Vanvittig. Det kan godt være, at du føler, at det har stået stille lige lovlig længe nu. Det er i hvert fald ligesom all over the place, at der er stalemate her. Altså, men don't worry, believe it. Du har en fuldstændig overdimensioneret astral bevidsthed. Du er super skarp omkring strømninger i luften. Du er faktisk i din essens både himmel og jord på én gang. Du mærker jordens puls, og du mærker ligesom det astrale aspekt. Du er sådan virkelig, virkelig guidet og tilhører på en eller anden måde begge verdener. Du skal ikke være bange for piranærerne. Altså, store fisk, små fisk, doesn't matter. Don't believe the hype. Believe the vibe. Ikke? Det er det, du kan. Det kan være, du er ude i nogle ordspil. Lad os se, nu lukker vi den af lige så stille her. Fra fællesfri, og så lægger vi en yderligere tolkning ind her på hele oplægget med de her hermetiske kort, hvor vi kan få flere og mere indsigt. Så den koster 111 kroner og kan tilkøbes ved at trykke på det her link dernede med Gumroad. Og hvis ikke, så tjek eventuelt dine egne andre placeringer i de andre oplæg. Sol, måne, ascendant, Venus eller North Node. Men der er i hvert fald fornyet energi på vej til dig. Det er helt sikkert, at du vågner op. Princess of Rods er jo selvsikker, entreprenant, med den her forårsveder energi. Så du vågner op og bliver en valkyrie, altså en som, altså en kriger, krigersjæl. Du skal bare lige sove lidt først. Igen, Night of Rods, det bliver vildere og vildere, da du kommer til at møde også energier, som er med på det der beat. Jeg tror bare, at I alle sammen sover lige i øjeblikket. Men det bliver Flaming and Lightning, sexet, entreprenant, sygt kreativt, en virkelig modsat energi, end den du lige har været i. Så sov du bare igennem. Så tager vi den til Extended. Hej, have en dejlig juni. Tak fordi, at du bruger din energi her sammen.